straight over Kazakhstan. Yeah. Lidt mindre, ja. Lidt lettere. Så resten af en du, som fangede i går. I går, ja. Som jeg fordelt på 2 dage. Det gør de altid. Ja. Ja. Altså, fugle skal plukkes, inden man spiser dem. Ja, fordi jeg tænker, den spiser vel ikke vingen? Nej, altså. Ah, jo, det gør den sådan set. Ja, ja. Spiser, hvad der spises kan. Men det er som at få lidt fornøjelse ud af det også. Ja, jamen det er det. Der er også en efter lige godt til det. Ja. Har du hørt den her navn? Shansaya. Jeg stammer fra Kasakhstan. Fra Kasakhstan? Ja. Har du, altså, har den hentet dernede? Eller kan den nej, men forældrefuglen er. Ja. Så er den så født i Tyskland. Okay. Ja. Jeg kan godt se den. Hvad er det fra en race, som man kan sige er blevet holdt af mennesker dernede også? Ja. Det er også dem, de bruger i Saudi-Arabien og Emiraterne. Før de opdagede. Er det til sådan, altså, bruger de dem til, hvad kan man sige, til konkurrencer eller til også det. Jagt? Ja. Begge dele. Ja. Det er i nyere tid, det er konkurrence. Ja. Ja, fordi mongolerne, altså, de bruger også sådan. Ja, netop. Ja, netop. Måske mere lidt andet. Ja, de tager kun mus, trådfæk. Men sporehøger og så videre, de er godt, selvom de er ret små. Ja. Ja, den spiser et eller andet. Hvad spiser den? En due. Men den vil ikke selv fange den, hvis den ikke var blevet serveret? Oh, jo, den fangede den i går. Nå, den fangede den selv? Ja, men jeg delte måltidet på 2, for ellers ville den bare få spist. Ja. Og blive så tung, så den ikke kunne flyve i dag. Ja, okay. Det er deres natur. Ja. Bare rav til sig, når der er mulighed. På en vinter. Ja. Der er station. Ja. Den spiser godt. Ja, det gør den. Ja. Der er vind. Ja, hun også lige til svømme. Når vi har spurgt den der bakke. Ja. Og lige måde sagt. Det ser drabelig ud. Sådan. Det var flot. Kan du stå ved siden af den? Yeah. Ja. Ja, det er jeg. Ej, hvor er det godt. Jamen altså, kan du have en god dag? Tak i lige måde. Thank you.
Ja. Pigeon. She caught it yesterday. Ah, shit.